Dagens kys går i dag til en dansker ved navn Burhan G. Bratsch. Burhan her, han får dagens kys, fordi han er en god dreng. Det er han. Den 7. oktober, der kommer Burhans album, der hedder Din For Evigt. Og der er sikkert rigtig mange derude, der sidder og glæder sig til, at albumet kommer. Og det ved Burhan godt, så han har gjort jer en tjeneste. Albumet kommer den 7. oktober, sådan er det. Men dagene op til albumet, hver 12. time, der vil Burhan smide to numre på Spotify for albumet, som man kan lytte til. Det vil sige, at du kan faktisk få lov til at høre alle sangene, indtil albumet rent faktisk kommer. Det er ret god stil. Jeg er ret sikker på, at Burhan ved, hvad sine fans vil have, fordi det er da noget, man sætter pris på, når man er fan. Det nyeste musik kan man få lov til at høre, før albumet er ude. Genial idé. Burhan, du er en guttermand.